Hvert år rejser en stor gruppe danskere til Pattaya. Thailands sexturistdestination nummer et. Jeg blev forelsket en af den der med lange sort hår og brune øjne. Nu har jeg hørt, at der lige frem er en decideret danskergade, hvor baren er ejet af danskere, og jeg har fået lov til at besøge to af dem. Nej, du kan ikke forstå, det skal du heller ikke altid. De har giftet sig med thailandske kvinder, og de er vilde med Thailand. Men hvorfor så slå sig ned lige i sexdistriktet i Pattaya? Er de i virkeligheden selv blevet en del af sexindustrien? Det er jo et hyggejob, de har, kan man så sige. Ja. You sleep with me, you get money. Everything. Everything? Ja. Yeah. With condom. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Oh. Når man ser på Danmark, er vi jo et hyggeligt lille land, hvor stort set alle er ens. Men er vi nu så ens? Jeg har altid været fascineret og nysgerrig på mennesker, der lever et helt andet liv, end det jeg gør. Og jeg har tit tænkt, at det kunne være sjovt at prøve at leve deres liv. Sætte mig ind i deres tanker. Og den bedste måde at gøre det på, er vel at leve som dem på deres præmisser. Bare for nogle dage, altså. Jeg er taget til Pattaya for at besøge Per og Ole, der ejer hver deres bar hernede i en såkaldt danskergade. Pattaya er et slaraffenland for festoriginaler, hvor det virker som om alt kan købes. Byen blev grundlagt af amerikanske soldater på orlov fra Vietnamkrigen. Her kunne de købe billig sprut og damer, og det kan man stadig. Pattaya er i dag en af de største sexturistdestinationer i verden. Jeg er på vej lige heroppe. Jeg skal besøge Per. Per, han bor her sammen med sin kone. Per, han er 65 år, og så driver han en bar heroppe, som hedder Roskilde Bar. I alt ligger der omkring 20 værtshuse, ejet af danskere. Og man føler på en eller anden måde, at man lige så godt kunne være i Jomfru Anegade eller hvilken som helst anden dansk bargade. Roskilde Bar. Lige nøjagtigt der, hvor I gør mig. Lige præcis i Pattaya. Ja. Hej. Hej, Bubu. Hvordan går det? Det går fint. Du er Per? Ja, lige nøjagtigt. Og du driver det her? Ja, min kone gør vel. Per mødte sin kone for 11 år siden her på baren. Den bar, som han så siden købte og i dag ejer sammen med konen. Står du selv derovre og kører? Nej, jeg må slet ikke bevæge mig bag baren. Man kan godt få en arbejdstilladelse hernede, men du må kun supervise. Du må ikke tage arbejde for en tager. Jamen altså, du må ikke engang gøre rent, hvis det var det? Det må jeg ikke. I din egen bar nærmest? Oh, det må du ikke. Per bruger altså det meste af tiden på at underholde de danske mænd, som kommer og lægger penge i baren og lader sig underholde af barpigerne. Jeg har altid været glad for Thailand, netop, fordi menneskerne er så varme og så dejlige. Ja. Jeg havde en weekendveninde, og så siger jeg, at jeg skal gå en tur på ferie. Nu trænger jeg til ferie, jeg tager til Thailand. Jeg vil med, sagde hun. Så siger hun, okay, så tager du med. Så hun tog med herned, og vi mødtes rent faktisk på den her bar. Du rejste herned for 11 år siden med din weekendveninde, ja, og mødte din kone her. Ja. Din kommende kone. Og hvad skete der med weekendveninden, da ja, du mødte det? Det forsvandt jo bare. Så tog jeg konsekvensen. For du kunne mærke kærligheden. Yes. Per virker oprigtig glad for sin kone, og jeg glæder mig til at møde hende. Alligevel så undrer det mig, at de har valgt at bosætte sig i sexdistriktet. Det er måske ikke det mest romantiske sted med den eneste ene. Okay. Very good. I take...